Og nu er vi lidt på legepladsen her i Jyllinge. Og jeg har lige været over Netto og på den anden side og købt bankogaver til i morgen. Åh! Shit! Hold fast, Sofia! Ej, den er altså også for vild, Thomas. Den er altså også for vild. Ej, hold fast! Ej, Thomas! Jeg håber, den holder. Ja, det håber jeg også. Ej, Sofia! Hej, Grete, du skal mig. Woohoo! Så er dig til at svinge i den. Nej, det kan jeg ikke, Thomas. Men den er rigtig sjov. Jeg kommer over til dig, Malle. Den er rigtig sjov. Hold fast, Sofia. Jeg kommer, Malle. Man skulle have været barn igen, hva'? Ja, man skulle have været barn igen. Nu kommer hegn. Hvad så, Malle? Sidder du alene? Nå, skal jeg komme over til dig? Thomas, kan du godt passe på de to poser? Okay, Malle, jeg kommer over til dig. Men Malle, du skal lige rejse lidt op, så jeg kan komme op. Ikke? Jeg skal lige løfte op i min jakke. Kan du løfte lidt længere ned? Ej, jeg går ned på først. Hvad er det egentlig, kan den er lige vigtig. Du er sød, Malle. Tak. Ej, prøv lige at se, Sofia. Det er for vildt. Tak. Okay, jeg kommer. Jeg sætter mig på først, Malle. Malle, du skal lige vente til, at jeg sidder helt på, ikke? Ja. Ups, sådan, Malle. Tror du, den kan holde til mig? Ja. Så kom på. Er det klar? Ja. Ej, kom så, Malle. Okay, hvor? Hop af. Nej, du kom på. Okay. Så. Malle. Malle, jeg har en nytårsgave til dig. Hva? Malle, jeg har en nytårsgave til dig. Vil du have den? Kom. Ja. Skal du bare se glad ud, ikke? Jeg skal se glad. Jeg har en nytårsgave til dig, Malle. Er det min nytårsgave? Ej, jeg skal lige... Nå, hvad er det? Det er en nytårsgave. Må se. Til Malle. What? Hvad er det? Ej, det er din nye hat. Ej, hvor sej. Ej, den er da sej. Den skal du gå med hele vejen. Nu ser du ikke glad ud, Malle. Nu skal du se glad ud, når din mor tænker på dig, ikke? Nu skal du være sej, når du går hele vejen. Det tror jeg ikke, at jeg bliver så sej, som du tror. Åh, det er da helt vildt. Du er så sej, Malle. Nej, jeg er. Jo. Sofia, kom her, og jeg har også en gave til dig. Bare roligt, det er det. Ej. Nej. Kom lige her, Hanne. Hvorfor køber du sådan en hand? Fordi de er så seje, og der er en ting til mere. Ej, nå. Sofias lys er gået. Den er forsvundet, Thomas. What? Den er væk. Den er ikke væk. Så den kan ikke lyse? Nej. Ja. Ej, hvor er hendes ej, den er der knækket af. Åh. Ja, det må vi da lige se på. Ej, jeg overgår altså ikke lige at gå. Ej, vi ser på det. Det var altså bare sjovt. Nej. Så er I klar til nytår? Hvem er den næste?
Så næste gave. Ja. Wow. Næste gave. Nej. Der har lige været Netto. Det er kæmpe, mand. Det er fordi, jeg har fået alle nytårstingene frem til os. Ja. Og jeg er ligesom jul og nytår. Jeg kan jo ikke stå nej, for det. Nej, det ved jeg. Vi tager lige et billede af, hvad efter jeg går helt amok. Jeg også kan købe knaldeparler. Der er også købe knaldeparler, du skal have på. Har I set også igen? Ja, hun skal den på. Skal jeg klatre på? Jeg tror, den skal ind under hjelmen der. Har jeg fundet? Åh, den er også svært. Må jeg se den? Ja. Den glider ja. Mor, giv mig den. Nej, så giv mig den. Hvad var den? Ja. Nej, ja. Hvad er du der? Sådan. Sådan. Sådan, mand. Så er vi klar til nytår. Så er vi altså klar til nytår. Ja. Jeg kunne ikke stå for det der. Ej, det kan jeg godt forstå. Jeg har også købt bankogaver, men det viser jeg ikke her. Vi er funky nu. Nej, nej, det er en hemmelighed. Hvad siger man så? Det er jo til i morgen. Godt. Til i morgen. Ja, jeg er nødt til at tage et billede af jer. Ja. Nej. Ja. Og jeg har købt knaldperler til på vejen. Ej, hvor godt. Hvis vi skal kaste lidt. Ej, hvor hyggeligt. Nå, hvad så? Du vil ikke have brillerne på lige nu? Det er okay, Malle. Jeg synes bare, det var nogle sjove hatte. Men Thomas, det var lidt ærgerligt, den ene hat var gået i stykker, fordi prøv at se. Der er jo også denne her i Malles. Men jeg skal lige køre en tur på. Okay, jeg tager lige hatten imens. Ja, hold det. Så får de lige lov at lege lidt, og så går vi hjem af. Åh, det ser lidt vildt ud, Sofia. Er du okay? Ja. Prøv at køre mere rundt, i stedet for at hoppe så meget. Jamen, I kan skubbe med benene så i dig. Ja. Nej, det var sjovt at se allerede, hvordan de har fjernet julepynten nu, og så er der altså bare nytårsting op. Ja. Det går altså stærkt, ikke? Jo. Nu er det, så, det er sjovt. Men jeg fandt nogle meget gode bankogaver, synes jeg. Ja, fedt. Det er hyggeligt i morgen, ikke? Det gør det i hvert fald. Åh. Oh. Du har ikke fået at følge mig. Nej. Du skal ikke gøre det vildt, det der. Jo. Jeg har prøvet den der. Nå, det kan være, du bare se, hvad vi kommer forbi herover med alle fire igen. Kommer igennem den her fine juleudstilling. Vi er lige på vej hjem. Ej, hvor er det fint. Prøv at se toget, Sofia. Er det ikke fint? Ej, hvor er det fint. Nu kommer toget, Sofia. Prøv at se, Sofia, nu kommer toget. Er det ikke fint? Ej, hvor er det altså fint. Pyntet op til jul. Ja, det er altså julemanden der, der er på vej op ad skorstenen. Og hold da op. Det er altså flot. Så har Malle og Fie fået en pakke knaldperler hver, hvor de må gå og kaste en ned i jorden, ikke? Åh, det skulle have dem ud. Er så træd på den? Så er der en forkøling. Åh, oh, Sofia kan da finde noget kast. Sofia ser lige om der er nogen. Det er fordi, jeg har sagt til Sofia, jeg ved ikke, om man må fyre af, når det ikke er nytår. Det er jo noget med, at der er nogle regler, man kun må nytårsaften. Så længe der ikke er nogen hunde i nærheden. Ja, der er ikke nogen i nærheden, der er helt øde. Kom, vi går langsomt ned på stien. Og hvis der kommer nogle hunde, så stopper I med det, til vi kommer hjem, ikke? Det er jo meget sjovt. Bare ikke kast på hinanden eller på far. Sådan der, Mal. Måske vi kan have nogle fra sidste år. Jeg tror, vi har mange knaldperler, Thomas. Ja. Woohoo! Er det sjovt, Sofia? Han styr. Nej, ej, du får en pakke til lige om lidt, ikke? Vi går lige lidt videre. Det tager lidt tid at komme hjem. Ej, hvem tabte dem? Var det dig, Mal? Det tager lidt tid at komme hjem, fordi vi leger lidt med knaldperler. Malle, du kaster ikke efter din mor. Hvad så, Sofia? Jeg kaster dem højere op. Altså, uden at ramme mig i hovedet, ikke? Nej, så ikke. Uden at ramme mig i hovedet, sagde jeg. Hey, hvad? Må jeg se din pose, Sofia? Må jeg se, hvordan din pakke ser ud, Sofia? Det er bare, hvis nogen vil gerne vil se, hvordan en knaldperle ser ud. Må vi lige se den, Sofia? Det er nogle helt små nogen. Man kaster, mens vi langsomt går hjem. Ja, det kan også blive mørkt nu. Er det ved at blive lidt mørkt? Ja, det kan man godt mærke.
Men vi skal nyde julelyset. For lige om lidt, ja, så kan folk finde på at tage alt deres julelys ned igen. Ja, så hyggeligt. Der var lille kører, skulle lige knalde perler. Ja, også mig. Og krudt. Og hundepropper. Ja, det har Malafjørs. Nå, kan jeg lige sige tak, fordi I så med? Skal jeg mig se Harry Potter? Tak, fordi I så med. Hej, hej.